dag det hele gik ned. Jeg havde danset hele natten og var bladet i sved. Jeg besluttede mig for at tage mine bukser af, for hvordan i alverden skulle det kunne gå galt. Men så stod hun der, da vi skulle tage kog, og kiggede på mig, som om jeg var en idiot. Jeg forstod hende ikke, hun forstod ikke mig, men hun bad mig tage mine bukser på og kigge sin vej. Hvordan kan det